15. december i dag. Ja, i dag der vil jeg fortælle jer lidt om Hornsherred. Hornsherred, det er, kan man sige, landet mellem fjordene, og det er også kaldt i nyere tid. Men det deles faktisk ikke helt nede i bunden, hvor man tænker, at det ville være logisk, at det blev delt dernede. Fordi inden da, der kommer Lejre Kommune og deler dernede ved, og det hedder Lynge og det omkring, og der bliver det delt hen over landet, over til den, fra den ene fjord til den anden fjord. Hornsherred er cirka 3,5 mil lang og 1,5 mil bred på det bredeste sted. Og i alt er der cirka 34.000 hektar jord i Hornsherred. Dernede, hvor det bliver delt, det hed faktisk Voldborg i gamle dage. Og det var så der, det blev delt i Voldborg og Hornsherred. Og længere op, der kaldte man det faktisk Hornsherred. Det var deroppe, hvor Abrahamstrup ligger. Og Abrahamstrup, det gik jo sådan rundt og havde Skiby med, og de sovende Gerløv og Landerslev og Lyngerup, de sovende med der. Men det har vi jo været inde på. Men det er lidt sjovt, fordi der var folkeoptælling første gang, sådan rigtigt, hvor man med sikkerhed ved, hvor mange folk der var i 1801. Og ja, der var faktisk 3.000. Så vidt jeg husker, 3.300 og nogle 80 mennesker, der var talt op dengang, der boede, plus minus dengang, fordi der var nogen, der ikke ville findes osv. Men ja, det er sådan lidt om Hornsherred. Og det giver jo sig selv lidt navnet, hvor det stammer fra. Det er også fra 1600-tallet første gang, det er sådan, der skrev om Hornsherred. Og dengang, det var nok lidt nyere tid, men der blev det så til Frederiksborg Amt i 1800-tallet, og var det tredje mindste amt i Danmark faktisk. Men i dag, der er det, at man jo laver helt op på det, og der er regioner i stedet for og så videre. Men lidt om Hornsherred, det er jo gammel og rigtig godt opdyrket land med god skov, og der har været rigtig mange gode fordelagtige ting her i Hornsherred. Vi har haft vores egen mose og alle gode ting. Skoven Abraham oppe i Abrahamstrup var jo en vanvittigt godt jagtsted for især kongerne, men inden da også for befolkningen. Og der har jo været mere skov i Hornsherred, end man ser nu i dag. Det meste af det har faktisk været skov. Ja, det var så lidt om Hornsherred. Og så glædelig 5. december.